Nu har jeg eksempelvis været nede i en virksomhed her, og skulle købe nogle skjorter her forleden dag. Og jeg var sgu egentlig i tvivl om, når jeg kom ind i butikken, hvad var hans most wanted response? Hvad ville han allerhelst sælge mig? Jeg kunne ikke se det i udstillingsvinduet, da jeg gik forbi, og da jeg kom ind i butikken, kunne jeg heller ikke rigtig se det, hvad det var, at han rigtig gerne ville sælge mig. Så derfor så var jeg lidt flabet, og så spurgte jeg ham, hvordan går det med butikken, og er I ramt af krisen og sådan noget. Ja, men det går fint, og sådan noget, sagde han, og det kunne godt mærke lidt, og sådan noget. Så sagde jeg, ja, men hvad gør du egentlig for, altså hvis du skal have succes, hvad er det så, du skal sælge lige nu og her? Hvis du skulle være, nu er det mandag i dag, det er mandag til hvordan. Hvis du nu skulle sætte mål op for fredag, og du skulle sælge indtil på fredag, hvad kunne det være? Og det var han sgu egentlig ikke rigtig i tvivl om. Han var sådan rimelig klar i spyttet og sagde, at han havde mange ting på lager. Man havde specifikt en hel kasse stående derude af poloer på lager, som han gerne ville have solgt. Fordi det var ikke længe før den nye kollektion kom ind, og så står han jo bare og brændt ind med nogle papkasser derude. Så de papkasser ville han rigtig, rigtig gerne have flyttet. Og så spurgte jeg ham, hvad gør du for at sælge de poloer? Så viser han, at de her derovre, nu kan du købe 2 for 100, sagde han. For nu skulle han bare af med dem. Og så sagde jeg til ham, altså hvis det er virkelig dit mål, at du kan blive rigtig glad ved at komme af med de kasser her, så skal du sgu længere frem i skoene. Jeg skal blive eksponeret for de her polo her, lige med det samme, når jeg kommer ind i butikken. Først så går jeg forbi en forretning, så kigger jeg ind igennem det vindue. Så der skal jeg jo blive præsenteret for de polo her. Sat lækkert op, måske i forbindelse med en historie. Det kan også være, at du kan sætte en fladskærm op, hvor at der kører noget reklame i forhold til de her polo her. Så du også på den måde, kan man sige, for den branding med, som ligger bag det her produkt. Det var et kendt brand, som han gerne ville af med, ikke? Og når man så kigger på det er jo så også i forhold til IDA-modellen, så skaber det noget attention. For de poloer der, dem kan jeg sgu godt se. Sådan en kunne jeg godt have på. Det er nogle fede poloer. Og så vil jeg gå ind i butikken, for lige at se og føle på dem. Og hvis de er der lige så snart, jeg kommer ind i butikken, hvis du har lagt den frem på bordet, jamen så er der meget kort vej fra, at jeg går hen og mærker på dem, til at jeg tager nogle af de her poloer her, går op til kassen og køber dem. Og så har du en god fornemmelse i maven hver gang. Det var han også helt klart enig med mig i. Og jeg sagde også til ham, jamen så får du også en succes i maven. Det gør jeg jo, kan man sige, at du løfter dine skuldre, og alle dine omgivelser kan mærke, at jamen, du kommer sgu nærmere dit mål på fredag og får solgt dit polo her. Så udover at du har eksponeret dem, så er folk ikke i tvivl om, når de kommer ind i butikken, at det er det her, du gerne vil sælge. Og dit mål er at sælge mange af dem.